Hvad så YouTube? I dag, eller ikke hvad så YouTube, hvad så folkens? Eller hvad så YouTube? I dag, der skal jeg lige hurtigt vise jer alle mine spil. Og det der, det er i gang med at installere, som I kan se hernede. Der er stadig 1 time og 7 minutter, men ja. Jeg har det der Call of Duty Ghost multiplayer, og Assassin's Creed, og Watch Dogs, og GTA, og Unturned, og T-Fortress, og Utopia, og jeg kan blive ved. Ej, okay, jeg kan måske ikke blive ved, jeg kan kun lige her til. Det er de spil, jeg har, og I siger bare, hvis I gerne vil se mig spille nogle af dem. Der er selvfølgelig også nogle internetspil. Nu skal jeg måske ikke være inde på en anden kanal. Måske, der er også internetspil, som sletter, som det der, som, ja, I skal bare anbefale spil. Altså, det er fint nok. Jeg kan i hvert fald lave en serie med noget af det her, hvis det er det, I gerne vil have. Så for eksempel med som Nordica, det er der mange, der laver. Ikke så mange, der laver det på dansk. Det kan jeg godt lave. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg købte det. Jeg købte det på grund af, at jeg gerne må købe spil, så egentlig jeg overhovedet ikke, hvad jeg gerne må købe, så købte jeg det. Men ja. Lad os bare sige, det var sådan videoen den er. Er det sådan videoen er? Og gå ind og høre den her sang. Den er virkelig god. Der er så mange svin i byen, og jeg er en af dem. Jeg vil gøre alt for at blive din nye bedste ven. Der er ingen grund til, at hun skal gå alene.